Hej alle sammen. Nu lovede vi, at der ville komme flere videoer med hensyn til den nye bane. Og i dag har vi modtaget og fået godkendt vores midlertidige tilladelse. Det betyder, at vi må gå i gang med at bygge. Vi må lave alt andet end at lave den hal, vi godt kunne tænke os. Så vi kan gå i gang med kloakering, vi kan gå i gang med vand, vi kan gå i gang med strøm, vi kan gå i gang med hegn, vi kan gå i gang med veje, vi kan gå i gang med parkeringsplads. Vi kan næsten lave det hele. Og I får lige en hurtig gennemgang af, hvordan der ser ud. Bare så I ikke tror, at det hele er en stor mark. Men her, hvor jeg går nu, det er her, hvor vi starter med at bygge. Vi starter med hegn, og vi starter med nogle enkelte containere. Vi starter med at skære lidt ting fra, nogle veje og noget lys, sådan så at der er det, der skal være. Det område, vi starter med at bygge, og det vi starter med at lave ændringer på, det er det, der svarer til et par tusind kvadratmeter større end det, vi har nu, men området er væsentligt bedre gearet til det, vi har tænkt os. Her, hvor vi starter med at være, det er som sagt herinde. Niklas, han står lige der, og det er det område her. Og så, hvis I følger med her, så hele vejen op til vejen, hvor de træer, der er der, det er. Men Niklas står dernede. Der er fra banen starter til den slutter. Det er allerede længere end det, vi har nu. Men Niklas viser jeg lige videre, hvor stort der er. Og så ud over det her område, er der også alt det her. Og jeg kan se, at dagen står deroppe. Det er ikke helt småt. Når Niklas så lige er færdig med at vise jer, hvor stor grundens reelt er, så kan jeg lige få de første kommentarer fra ham. Men ideen er, at når vi har bygget det her område, man kan ikke sige færdigt, for det bliver vi aldrig, men når det er bygget og klar til, at vi kan spille på det, så er ideen, at vi skal udvide en gang om måneden, måske 2 gange om måneden, måske en gang hver anden måned. Det ved vi ikke endnu, fordi vi ved ikke, hvordan tingene kommer til at forløbe sig. Men når vi har lavet det hele, når vi er i gang herovre, skal jeg lige passe på, at jeg ikke vælter her, så starter vejen her omkring. Der laver vi... Er det ikke her omkring, Niklas? Jo. Så er det cirka her. Det er selvfølgelig svært at se, men cirka her, der starter banen. Og så hele vejen op til vejen. Og selvfølgelig hele vejen op til vejen der. Der kommer vi til at lave den første del af banen. Nu har vi prøvet at måle en lille smule op. Så vores fantastiske safe zone, som I kan se, vi prøver at få visualiseret en lille smule. Der hvor Niklas står nu, og her hvor jeg går hen, her til det her hjørne her, det er sådan cirka så stort som udendørsområdet bliver af safe zone. Og så indendørsområdet, det er til den næste pæl her. Det kommer til at være den første del af vores safe zone. Så vores safe zone bliver næsten 3 gange så stor, som den er nu. Og der, hvor Niklas har stillet sig hen, det er hjørnet af den hal, vi gerne vil have bygget, men det bliver først marts-april næste år. Der må vi gå i gang med at bygge hallen. Nu prøver jeg lige at gå ned til hjørnet her og se, hvor hårdt det er. Bella, kom her. Se, Bella, hun er helt forpustet også.
Prøv at se. Er det ikke rigtig baller? Ja. Det er meget svært. Det her hjørne, vi har her, det er hjørnet på det, der skal være hallen. Og som sagt, Niklas han er, skal lige pege rigtigt, han er helt dernede. Der er 50 meter dernede til. Og vores parkeringsplads, som så starter på det her hjørne, den går hele vejen op til der, hvor Jord og Daniel står. Og vi kommer også til at have væsentligt meget mere parkeringsplads, end vi havde før. Så nu fik jeg lige en insider i, hvad der kommer til at foregå.